kom. Nu! Okay, goddag og velkommen til Chili Cloud. Det er stadig en parodi, så. Nu har jeg fået to gæster. En, der hedder Jan. Jeg ved ikke, hvor kendt han er, så det dropper vi bare. Og en, der hedder Claus, ligesom ham der. Det er Skibby. Vi går lige til sagen. Nu skal vi finde ud af, hvad for en chili vi skal smage. Nu hører jeg bare, I skal blive enige om, hvad for en vi skal smage. Undtagen den lille, den tør, som man ikke kan smage. Okay. Nå, men hvilken er den skrabeste? Det ved jeg ikke. Den her, det var den, jeg smagte i går. Den skulle jeg ud med det samme. Nå, okay. Og de andre er stærkere, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det... Okay. Nå, så smager vi den der. Så tager vi lige det her stykke væk, for der er noget på. Sådan der. Det var et godt stykke. Jeg synes, du virker som om, du godt kan lide chili. Tag den her. Hvad så? 3, 2, 1, og så putter vi i munden. Okay. Jo. Den er lidt stærkere. Den er lidt stærkere. Okay, Chili Claus. Den er faktisk rimelig styg, ikke? Jo. Er du med os nu? Må jeg få noget af det der vand bagefter? Ej. Det brænder lidt på læberne også. Pas på ikke at røre dig i øjnene eller noget. Du får lige noget kart. Okay. Hvad sker der med verden? Det hjælper mig. Men den er også stærk. Ej, det var lidt stærkt. Det brænder sådan lidt på læberne. Så jeg tager tungen. Noget, du har fundet på tungen? Ja. Det går... Den her, den må være okay. Det tør vi ikke.